Er det skadeligt for helbredet at bo i nærheden af vindmøller? Det spørgsmål findes der intet svar på, og derfor har adskillige kommuner, blandt andre Kolding og Sønderborg, sat planerne om at opføre kæmpe vindmøller i stå. Men nu lover sundhedsministeren en undersøgelse af, om der er en sundhedsrisiko. Pensioneret overlæge Peter Prins fra Taps ved Kolding er en af dem, der er glad for, at Sundhedsstyrelsen nu anerkender det, han længe har sagt. Jeg synes, det er godt, at ministerierne endelig har erkendt, at de ikke har tilstrækkeligt grundlag i deres arbejde for deres arbejde med vindmøllestøj. Mangel på svar på, om vindmøller skader naboernes helbred, har på det seneste fået flere kommuner til at stille deres vindmølleplaner i bero, blandt andet Kolding. Der er ingen klare svar, der er bare det, vi godt vidste i forhold til vindmøllebekendtgørelsen. Og Sønderborg. Alt for mange borgere udtrykker deres utryghed ved de her vindmøller. Og det må vi tage konsekvensen af. I sidste uge erkendte så både sundhedsministeren og den fungerende miljøminister i to samråd, at de mange modstandere af kæmpe vindmøller på land har ret. Da der ikke foreligger epidemiologiske undersøgelser af vindmøllestøj, kan effekter på hjertekarsystemet ved langvarig udsættelse for vindmøllestøj ikke helt udelukkes på nuværende tidspunkt. Derfor er jeg også glad for i dag at kunne orientere udvalget om, at Miljøstyrelsen nu vil opfordre Kræftens Bekæmpelse til at udarbejde en detaljeret projektbeskrivelse for en ny undersøgelse af eventuelle sundhedseffekter af vindmøllestøj. Det er formanden for Folketingets Landdistriktsudvalg, Hans Christian Schmidt, der har presset på for at få ministrene til at erkende, at kommunerne er i gang med at planlægge vindmøller, som måske kommer til at skade borgernes sundhed. Det seneste år har han indkaldt begge ministre i talrige samråd om emnet. Det er jo fantastisk, fordi at, det er i hvert fald en oprejsning til de mennesker, det hele tiden har sagt. Altså, vi er blevet syge af at bo ved vindmøller. Om det er sandt eller ej, er det jo ingen i dag, der kan vide. Men nu har vi i hvert fald alle sammen erkendt, at nu er vi nødt til at undersøge det. Fordi der er ingen, der ved det. Der findes ingen studier, der findes ingen videnskabelige undersøgelser, og det er så det, vi skal have nu. Erkendelsen fra først sundhedsministeren og siden miljøministeren om, at der er behov for viden, vækker glæde. Men spørgsmålet er, om de 1,5 millioner kroner, der er sat af, er nok. Om så undersøgelsen, som den ligger nu, er i orden, det ved vi faktisk ikke, for vi har ikke set kommissoriet. Men jeg undrer mig selvfølgelig over, at man mener, at man kan lave en undersøgelse af, om vindmøller påvirker menneskers sundhed for 1,5 millioner. Når jeg samtidig ved, at Miljøudvalget blev orienteret på Bornholm om, at man skal bruge 100 millioner for at undersøge, om det påvirker fugle, fisk og sæler. Ministeren vil sammenligne registerdata om vindmøllers placering med forekomsten af hjertekarsygdomme. De to ministres erkendelse lægger nu et nyt ansvar på skuldrene af de kommuner, der fortsat planlægger vindmøller. Når man har fortalt, at der om halvandet år kommer resultatet af den undersøgelse, så skal man stoppe vindmølleopsætningen nu. Der må jeg jo bare sige, at det bliver jo hver enkelte byrådsmedlem, det skal jo gøre op med sig selv, om man vil stå inden for at rejse vindmøller, selvom vi i dag ikke ved, om mennesker kan blive syge af at bo så tæt ved dem. Eller om man skal beslutte sig for enten at lade det stå på standby, som nogle kommuner har gjort, eller flytte dem længere væk fra mennesker og fra arbejdspladser. Den planlagte undersøgelse af sammenhæng mellem sygdom og vindmøllestøj skal være færdig ved udgangen af 2015.